Hej YouTube, velkommen til videoen igen. Yes, eller en ny video. The Binding of Isaac. Og lad os bare gå i gang. Fuck, han er grim. Det var fedt, hvis man kunne få den der, så man bare rendte rundt med den der. Det var fedt. Det kunne det. Nå, lad os bare gå i gang. Ups, jeg har problemer ligesom sidst. Okay, nu har jeg problemer. Den der. Hvorfor jeg hader bare den der. Selvom de nok er mega easy, så synes jeg bare ligesom, okay, der. Kongerummet. Det var der. Bubble bomb. Hvad gjorde den? Nå, det er 6 bomber, mand. Fik 5 bomber, mand. Det skulle jeg helt sindssygt. Holy crap. Hvorfor åbner den der? Fuck, jeg er dum. Den. Slukker lige det her med mit tårer. Fuck. Yes. Hun er med. Smager godt. Jeg tror faktisk ikke engang, det er hundelød. Jeg tror faktisk, det er brugerbæger for meget af det. Gå væk med jer i fucking fluer. Ting, vipser til. Ej. Okay. Nu. Hvis jeg får problemer igen, så bliver jeg fandme sur. Nu gør jeg ikke hjælpe. Nej. Men ja. Så var den der, fordi den er fucking easy. Der kommer bare en bombe. Det er et problem. Og den der, den er fucking god. Jeg fik den faktisk. Jeg tror faktisk, jeg fik den i sidste episode. Hvis jeg husker rigtigt. Ja, det var forstændigt. For jeg ramte faktisk rigtig godt det der, synes jeg selv. Okay. Lad os bare gå videre. Duke of Lies. Easy. Hvor er det den her? Fuck. Jeg var fandme sindssyg. Det siger jeg er vanvittig til det her spil. Hvad gik der? 3 sekunder? Fuck, jeg er sindssyg. Ja, yeah. Vi har skabt lige... for satan. Det kender jeg godt. Isaac. Det er kade ligesom sidste episode. Den, ja, der fandt jeg også en kade. Det er ikke så tit, men de er. Jeg tror egentlig rigtig langt til den der. Papa nok der packets. Jeg tager den der 100 p. Den er lige der. Kan det se? Eller fluen er lige der. Den er lige der. Shut up. Den er lige der. Okay, den er
Ja. Nå. Jeg har ikke flere penge. Kan du... Jeg har ikke flere penge. Jeg har kun et bælte, som dækker mine nosser. Kan jeg godt få nogle penge? De fede penge. Jeg græder ikke. Se, hvor meget jeg græder. Hvad se? Ah, fuck det. Der går videre. Ja. Men jeg har jo ikke hørt fra Simon endnu, så jeg kan ikke ringe til ham i hvert fald. Det står bare, så kommer hans telefonsvar, altså han fortæller noget. Så det er sådan lidt... Hvis der er nogen, der ved, hvordan man kommer derind, så for bare lige at gå derind. Nå, ja. Wow, de er irriterende, dem der. Minimush. Det vil jeg så ikke lige hvad jeg gør. Det kan jeg se her. Det kommer hurtigere. Meget hurtigere. Holy fuck. Godt nok. Se. Det er simpelthen for dårligt af mig. Jeg dør af sådan en flue. Thing in some basement. I was killed by this thing in some basement. Nå. Tak fordi I så med. Husk like, subscribe, hvis I kan lide min kanal. Og hvis I kan lide videoen. Så ses vi bare i næste video. Hej. Hej. Ja, hej hej.